Hvad? You didn't play football? Ja, der er fodbold. There was nothing like football. Og det var der ikke? Okay. Hvem så du det sammen med? I saw football. Du så fodbold med Lindsay? Ja. Okay. Hvad med hendes søster? Var hun der? Nej. Nå, og hendes mor? Okay. Hvad kan du bedst lide ved det? Gameball, I think. Gameball? Gameball. G-A-M-B-L-L. Okay. Var det sjovt? Ja. Okay. Lige så sjovt, som det var i aften med Uffe? Yeah, I think it was. Okay. Så når der ligger og prutter, Ja. og det lugter ikke så godt ud. Nej. Tror du, det var flæskesteg-sandwichen? Ja. Det er vildt nok. Hvad hedder det? Tror du er stadig klar på squash i morgen? Ja, ja. Er du det? Ja. Ja. Hvor skal du hen? I'm going to bed because you talk. Hvad? See you tomorrow. Ja. Bye. Det var så slut med Søren.